Vi er kommet frem til socialiseringsfasen. Det er fra hunden, den er 8 uger, altså fra I får den hjem, og til den er 12 uger. Men I skal lige huske, at fasen før den her, der hedder prægningsfasen, fra 4 uger til 7 uger, den fortsætter altså helt frem til 12 uger. Så er der en anden ting, det er, at det vi skal huske nu, det er, at hvalpen er nysgerrig. Den hedder jo socialiseringsfasen, så den skal ud og socialiseres. Det betyder ikke, at den skal ud og løbe med alle mulige andre hunde. Det er ikke det, det handler om. Det handler i bund og grund om, at den skal ud og møde alle de ting, som du tilbyder din hund i fremtiden.